Ja, i dag der skal vi jo så snakke om det her emne, der hedder differentialregning. Og som sagt, så er det det største emne, og også noget, som man bruger til mange ting. Og det, som differentialregning det går ud på, det er, hvis man har en funktion, og det kan være, den løber. Lad os sige, det er et indbyggertal i en eller anden by. Så kan det være, at det går sådan der. Det, som man bruger differentialregning til, det er, at man ser på, hvor hurtigt vokser, den her funktion forskellige steder. Så vi kan se her, der går det ikke ret hurtigt med væksten i indbyggertallet. Så vokser det hurtigere her og hurtigere, så vokser det langsommere, og så er der ikke rigtig nogen vækst, der topper den her. Så falder den lidt, og så er der sådan et minimum her, og så stiger den igen. Ikke? Sidste år, der kiggede lidt på tangenter og på sådan en funktionsanalyse sådan helt overordnet. Og det vi skal se på med differentialregning, der kan man gå mere ned i detaljer, og så kan man se mere præcis på, hvordan funktioner udvikler sig. Hvor hurtigt de vokser eller aftager bestemte steder. Tangenter, det er altså ikke noget med tangenter at gøre, som vi har snakket om tidligere, men tangent, kan I huske, hvad det er for noget? Det havde vi lidt om sidste år, jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske noget med tangent. Mm-hmm. Ja. Er det ikke et eller andet, som en linje, der bliver lagt ind, der, som, hvor man sådan ligesom kan se, hvor meget den stiger og falder? Jo, præcis. Så en tangent, det er en ret linje, som tangerer, som rammer grafen i et punkt. Godt. Og så følger den lige omkring punktet så godt som muligt. Så det vil sige, at lige her omkring, lige omkring den værdi her, den der x-værdi her, kunne kalde x0, der fortæller tangentens hældning os, hvor hurtigt vokser funktionen sådan cirka lige her omkring. Fordi en lineær funktion, altså det, en ret linje, det er jo svaret til en graf for en lineær funktion. Så den kan man nemt finde hældningskoefficient for. Så hvis jeg tegner tangenten der, så kan jeg altså se, at den vokser langsommere, end hvis jeg nu laver en tangent heroppe i stedet for. Så vil det gå sådan. Den her, den har en højere hældning, end den der har. Så hvis vi går herude i stedet for, så vil væksten være større, ikke? Så vil indbyggertallet vokse hurtigere. Det kan man, det er sådan ret grafisk, at det forholdsvis overskueligt at se, hvordan den der tangent der, den løber efterhånden, som man bevæger sig forskellige steder hen, forskellige x-værdier, så får man også forskellige punkter på grafen. Så hældningen af den, jo mere, jo stejlere den er, jo hurtigere vokser den. Så tangentens hældning, den fortæller væksthastigheden. Kan jeg lige skrive her. Det vil jo kalde ændringshastighed. Nogle gange kalder man det væksthastighed. Det svarer sig til tangentens hældning. Det pågældende sted, ikke? Så man kan sige, hvor hurtigt vokser den der, eller der, eller der, eller der, eller der. Det er så bestemte steder. Når man differentierer, så betyder det, at man bevæger sig fra den der funktion her, hvis graf, ja, en eller anden graf, jeg har lavet, og så bevæger man sig over til noget, som kan beskrive tangentens hældning helt præcist. Så det handler ikke om at tegne, ligesom jeg har gjort her, det er bare for at illustrere princippet, men det handler om at regne sig frem til det. Og lige om lidt, så skal jeg fortælle lidt om noget, der hedder en differentialkvotient. Differentialkvotient. Det er sådan en lidt finere måde at sige det her på. Det svarer også sådan cirka til det, man kalder f-mærke, den afledede funktion. F-mærke, så er den nogenlunde. Det skal jeg også nok vende tilbage til. Hvis den her funktion havde den her f, så kan man lave en anden funktion, man kalder f-mærke, som hører til den der f, eller er tæt knyttet til den. Man kalder den afledet funktion, og den funktion, den fortæller mig, hvad tangentens hældning er et eller andet sted, når jeg sætter en x-værdi ind. Differentialkvotient, det er sådan et fint ord for det her. Nogle gange skriver man oven i købet også som df, dx, eller man kan skrive dy, dx. Der er alle mulige forskellige måder at spørge om det samme på. Det her står ikke ret tit på. Det her, det bruger de meget i bogen. Og nogle enkelte opgaver kan de måske godt bede om at finde det.
andre opgaver, så vil de skrive sådan her, især hvis det er tekstopgaver. Det nemmeste er nogle gange at tænke det på den her måde. Så jeg skal vende tilbage til alt det her, men det er bare for at fortælle jer, at der er en masse vinkler, der egentlig spørger om det samme, eller det handler om det samme her, ikke? Og nogle lidt fine ord her. Så differentialregning handler om at finde ud af, hvor hurtigt ændrer vores funktion sig, hvis den er voksen, hvor hurtigt er væksten så et eller andet sted. Det er det, der er ideen i differentialregning. Og det kan man gøre typisk, hvis man har en regneforskrift, så kan man finde en afledet funktion, f af x.